Drømme være millionær. Dagens hovedtema er 1. verdenskrig, og det var Jonas Larsen og Mikkel Juhl, der var hurtigst på tasterne. Første spørgsmål til 1000 kroner. Hvilken af følgende svarmuligheder er ikke en årsagsforklaring til 1. verdenskrig? Er det A. Stormagternes imperialistiske politik, kapløb om kolonierne? B. Tyskland, Frankrigs ultimatum? C. Attentatet i Sarajevo den 28. juni 1914? Eller er det D. Østrig-Ungarns ultimatum? Og det var hvilken, der ikke var en årsagsforklaring. Vi vil bare bruge udlukningsmetoden, kan vi ikke det? Altså A'eren, det var med kolonierne. Jeg mener, at alle, der var på det tidspunkt, de ville have fat i alle kolonier der, i Asien og så videre. Og de forskellige ville have flere og flere kolonier. Og så begyndte de jo næsten at bekrige hinanden på fat i de kolonier, fordi vi havde det der overherredømme. Ja, lige præcis. Det var vel Tyskland og Frankrig og England, der var sønne til det. Hvad kan man sige, motiven, det var vel nogle økonomiske og magtpolitiske og sådan noget. Ja. Så den burde vi egentlig godt kunne udløbe. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Og seerne er også rimelig sikre på, at det også er en årsagsforklaring, altså attentatet i Sarajevo. Det var det der med, at en del af Serbien de blev overtaget af Østrig-Ungarn, og der var de serber, som der så blev Østrig-Ungarn, de mente så stadig, at de var serber, og det var de så utilfredse med, og så slog de den østrigske hertug Franz Ferdinand og hans kone ihjel. Ja, det var det der med sort hånd. Ja, lige præcis. Den kan vi også udlukke. Det var hvor de skød dem igennem bilen. Ja, lige præcis. Det var også en af triggerne til. Ja. Og det er I sikre på? Ja, næsten. Ja, det er du rimelig sikker på. Og så den sidste, det var som du siger der med Østrig-Ungarn, de havde jo magten over Serbien. Ja. Og så sendte de det der brev med flere valgmuligheder i, som vi så besvarede. Så den kan vi vel også udelukke. Og det vil jeg også sige, ja. Altså jeg har aldrig nogensinde hørt nogle B'er. Nej, det har jeg ikke. Skal vi sige... Ja, det må være B. Det er jeres endelige svar? Ja. Ja, det er det. Ja. Okay. Spørgsmål til 5.000 kroner. Hvilken af følgende svarmuligheder er ikke en årsagsforklaring til 1. verdenskrig? Er det A. Stormagternes kaprustning, mobilisering? B. En række af misforståelser, fejltagelser og fejlfortolkninger? C. Tyskland var ansvarlig for krigen? Eller er det D. Kina begyndte at kolonisere? Skal vi ikke bare køre efter udelukkelsesmetoden igen? Det gik jo fint før, kan man sige. A'eren, det ved jeg i hvert fald, det er i hvert fald en årsagsforklaring. Fordi Østrig-Ungarn, de startede jo med at mobilisere deres hær op mod Serbien og Tyskland, og det betød jo så, at Tyskland og Rusland, de blev lidt bange, og så mobiliserede de også deres hær. Og det startede så en dominoeffekt i hele Europa med alliancer på kryds og tværs. Ja, og det samme kan vi sige med B'eren, med alle de der misforståelser og sådan noget, at de forskellige lande, de stolede på hinanden, at der gik mange rygter, og i de fleste tilfælde, der passer de her rygter vi ikke, siger man i hvert fald. Og det gjorde vel lidt en eller anden nervøs, og så begyndte de selv at ryste sine styrker sammen og sammensætte militæret, fordi man frygtede, at deres fjender og nabolande, de ville gøre det samme. Så det kan man også sige, at det er en af årsagsforklaringerne. Ja, og det, eller C'eren, ham, det var ham der Fritz Fischer. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Han fremlagde jo i 60'erne en teori om, at Tyskland de ligefrem ønskede krigen. Tyskland det var jo et land i stor vækst på det tidspunkt, og de havde idéer om at blive en verdensmagt. Altså, og det kunne de jo først opnå, hvis de fik overtaget Europa. Og det skulle de jo blandt andet gøre ved at overtage Frankrig i en krig. Og det var jo så, altså, det var deres grundlag for krigen. Ja, for at ændre magtfordelingen jo. Og man kan sige, at det virker vel egentlig meget troværdigt, når netop Fritz, der han var tysker. Ja, lige præcis. Så vi kan jo egentlig sige, at D'eren, Kina begyndte at kolonisere. Ja. Altså det er jo, det har jeg ikke rigtig hørt. Nej. Så vores endelige svar, det er D. Det går meget godt. Det går rigtig godt. Spørgsmål til 25.000 kroner. Hvilken af følgende svarmuligheder er ikke en årsagsforklaring til 1. verdenskrig? Er det A. Miljøproblemer hele verden over? B. Krigen var et lovmæssigt resultat af kapitalismens og imperialismens udvikling? C. Nationalfølelser? Eller er det D. Spændingen Østrig-Ungarn i skarp modsætning til Rusland? Det var en af de værre, hva'? Ja, det var helt ret i. Det
det var så svært, at smide brillen. Ja, det var sagde sådan noget. Altså, miljøproblemer hele verden over. Var de ikke lidt ligeglade med det? Altså, jeg tror ikke, de tænkte over det. Nu er det bare lige følge andre igennem. Krigen, det var et lovmæssigt resultat af kapitalisme og imperialisme. Det tror jeg faktisk godt, det kunne være, fordi de enkelte kapitalistiske stater, de havde udnyttet deres hjemmemarked fuldt ud, og så skulle de ligesom ud og finde noget nyt at investere i. Det kunne godt være en årsag til at gå ud over i Europa og noget andet. Ja, og så ser jeg der, så mere en gang jeg har læst noget med Gade og Bendlers begrundelse for den første verdenskrig. Og så der var noget på den der periode, hvor der var en kraftig nationalfølelse, som blev næret af flere millioner mennesker på det tidspunkt der. Og det var jo nok grunden til, at de blev styret af konservative kejserlige stater. Så det er også en af årsagerne. Og det behøver man næsten ikke at berøre. Nej, det gider det ikke. Det er miljøproblemer hele verden over. Det var de ligeglade med det. Det er jeres endelige svar? Ja, det er det. Spørgsmål til 50.000 kroner. Hvilken af følgende svarmuligheder er ikke en årsagsforklaring til 1. verdenskrig? Er det A. Den økonomiske konkurrence? B. Frankrig og England havde interne problemer med henblik på kongefamilien? C. Ideologiske tendenser af racistisk art? Eller er det D. Den store befolkning blev smittet af krigsfeberen og ville selv have krig? Der er jeg fuldstændig langt, det må jeg sige. Det må jeg ikke. Er du helt langt på den? Altså, nu mener jeg faktisk aldrig nogensinde, jeg har hørt, at den der B. Frankrig og England havde interne problemer med henblik på kongefamilien. Jeg synes, det lyder helt langt. Altså, jeg vil ikke sige, at jeg er 100%, men jeg er i hvert fald 99. Jeg har heller ikke hørt om dem, men så igen, jeg har heller ikke hørt om nogen af de andre. Ja, vi svarer B. Det gør vi. Den tager jeg på min skulder. Okay. Jeg stoler på det. Ja, men det gør vi. B'eren. Spørgsmål til 100.000 kroner. Hvilket bestemt ord bruges der, når et land har en koloni og et imperium? Er det A. Suverænitet? B. Overherredømme? C. Overtaget? Eller er det D. Overgreb? Ja, det er i hvert fald ikke overgreb. Jeg tror lige, at jeg ikke har sammen. Nå. Ja. Men jeg er i hvert fald 100% sikker på, at det er B. Overherredømme, fordi det har jeg lært af Jacob Let. Hvem fanden er Jacob Let? Jamen, det er da min gamle samtidshistorie, jeg lærer fra HHX. Nu skal vi lige være lidt kildekritisk. Hvorfor skulle det lige være overherredømmet? Hvorfor kunne det ikke være overtaget? Altså, jeg er 100% sikker. Han har brændt det ind i min hukommelse. Han har sagt, at hvis jeg ikke ved det lige med det samme, så... Så er det slag. Så det er jeg 100% sikker på. Ellers så får han det høre for det. Altså, du skulle nok bare 50.000 kroner, så det er så... Ja, jeg tager den. Det er B. Er det jeres endelige svar? Ja, det er det. 100% sikker. Spørgsmål til 250.000 kroner. Hvilket af følgende svarmuligheder er ikke et af de 3 motiver bag imperialismen? Er det A. De økonomiske motiver? B. De magtpolitiske motiver? C. De ideologiske motiver? Eller er det D. De liberale motiver? 250.000 kroner. Jeg synes, det er lige ved at spidse rimelig lovligt meget til nu. Ja, jeg tror, jeg bliver nødt til at smide brillerne her for det sidste, fordi... Men for at komme videre, altså A. De økonomiske motiver. Jamen, der er noget med kolonierne, de kunne jo afle nye råstoffer som sukker og sådan noget, som vi ikke kunne gøre i Europa. Ja. Og det må de have troet dengang, at det har givet dem et større overskud, selvom man har fundet ud af, at det ikke gav noget overskud. Ja, men det vidste de jo selvfølgelig ikke dengang. Nej, selvfølgelig ikke. Så det vil godt sige, at det er jo et motiv. Ja, det er præcis. Og de magtpolitiske motiver, altså det var jo noget med at få en større befolkning, som også gav større magt. Og hvis man overtog nogle lande, som havde en strategisk god beliggenhed med en havn eller sådan noget, så ville det jo også være fordelagtigt. Så det var også et motiv. Ja, 100%. Ideologiske motiver. Ja, der var så også nogle kristne, som så dem selv som missionærer, og at de skulle ud og troede, at de skulle ud og udbrede deres tro til usiviliserede samfund. Ja, så det var også. Det er de liberale motiver til at ikke helt. Nej. Vores svar det må være det. Ja. Er det jeres endelige svar? Ja. Spørgsmål til 500.000 kroner.
Hvilke områder følte sig som de dominerende verdensmagter under imperialismen? Var det A. Asien, B. Afrika, C. USA og Europa, eller skal vi helt til Australien i svarmulighed D? Det var i hvert fald ikke Asien, og det var heller ikke Afrika eller Australien, så det er rimelig sikkert, at det var USA og Europa. Vil du forklare for? Kan jeg godt. Altså, i Europa og USA, de så sig selv som den fineste race. De mente selv, de var rent teknologisk og vidensmæssigt langt fremme i forhold til de andre. Altså som Cecil Rhodes, især Cecil Rhodes, han udtaler jo direkte, at de er den fineste race. Ja. De ser lidt de andre Asien og Afrika som en flok, så at sige, underudviklede mongoler. Så skal vi bare sige C. Jo.